til. Næste skal stå lige bagved. Så I to mænd omkring. Hun vil altid skal højere om. Hun vil, hun vil rigtig gerne højere om. Men I skal være to. Hun vil kun højere om. Hvis hun står foran, så skal hun kun højere om. Okay, men er I med på det? I alle frispark og hjørner og hvad det også er, så søger du hende. Vette, du skal være defensiv, Vette. Ja. Det vil sige, du skal ikke med frem og styre spil, vi har. Vi har trukket Bøgestrup ned, så vi er fire på midtbanen alligevel, så du er lidt mere defensiv. Ja, men det er fandme vigtigt, at vi går ind og vinder nærkampen nu, for det er det, der tager. Vi skal være første mand på hver gang. Er med på det? Hver gang. Jeg ved godt op foran, Jørgens, hvad er der eddermere meget at lave for dig? Men bliv ved med at søge det. Og ja, på bakken, eller på midtbanen. Følg nu mere op. Ved du, de er ikke sikkert lige bag det. Så vi bliver nødt til at presse dem hele tiden. Der er en masse muligheder. Ja, og så prøv at hjælpe Luna, stå bag ved Luna, så hun kan få et løb. For det mangler der tit, hun får bolden, men hun kan ikke komme ud, og der står. Vi skal lige have Emilie herovre på modsatte side, til at være lidt mere bred, og så er klar til at forsøge. Og så kan vi lige huske, at vi kan gå tilbage, fordi vi er den vej rundt, og så kan vi lige sætte på et dumt sted, og så kan vi lige med det. Ja. Men bare gå til dem med det samme, fordi vi gjorde det der, hvor I åbnede op, så I begge kan sige det. Det eneste, jeg savner lidt, det er, at vi nogle gange, der står vi og kigger fodbold og tænker, nå, hvor kommer den hen? Prøv at være i småløb hele tiden og være klar på at kigge, at hvis hun ikke får den der, så skal jeg være der. Hvis der lige hopper over der, så er jeg der. Så vi står og kigger på, hvornår kommer den, og nu kommer den. Fordi vi skal være i løb hele tiden. Amen.